jeg har rigtig meget lyst til at anbefale sådan en dokumentar, som Red Bull har lavet, der hedder Diggin In The Carts. Og grunden til, at jeg har valgt den her, fordi at den her, da jeg så den, så slog det mig egentlig, hvor meget sådan, altså nu har jeg sagt, jeg har været rigtig meget en tomboy, da jeg var yngre, så jeg spillede rigtig mange videospil. Så den her dokumentar, den handler om alle de personer, som har skabt det her musik til videospil. Fordi at der er jo rigtig meget, for eksempel Nintendo, meget af deres musik til nogle af deres spil, har jo været sådan noget helt, sådan folk har aldrig glemt det. Altså sådan, hvis, for eksempel hvis du har spillet Zelda, ikke? Meget af det musik der, det er jo sådan, der er rigtig mange fraseringer og sådan noget, som bliver brugt i musik i dag, altså bare mainstream musik i dag. Og jeg synes, det er en rigtig, rigtig fed dokumentar, hvis man har været lidt gamernørd, da man var yngre, og har lagt mærke til det her musik, der har spillet i baggrunden. Og de sidder også og snakker med de her kunstnere, der har lavet det her musik. Så ja, jeg vil rigtig, rigtig gerne anbefale den, fordi at den var sådan lidt mindblowing for mig. Og der er også rigtig mange fede artister i den, som ikke er Flying Lotus er med i den. Og hvad fanden? Der er også nogle andre fede producer, der er med i den, der sidder også og snakker om deres inspirationer og hvor meget det kom af videospil og sådan noget. Så ja, den synes jeg, folk skulle se. Den er fucking fed.